Jeg elsker en lækker hjemmelavet karrysuppe, når vejret er ved at blive lidt køligere udenfor. Min nemme står masser af grøntsager og kylling, og så kan jeg godt lide at servere dem med nogle ris i og hjemmebagt brød til. Det første klarede det er at komme en olie i en gryde, og så steger jeg kylling, som jeg har skåret i tern, sammen med noget salt og peber. Når kyllingen den er færdig, så fjerner jeg det fra gryden, og så tilføjer jeg lidt mere olie, og så er det tid til alle mine grøntsager. Jeg har knoldselleri, løg, peberfrugt, hvidløg og revet æble, og det steger jeg bare lige i en 3-4 minutter, og herefter tilføjer jeg karrypulver. Karrypulver her har jeg desværre ikke lige fået filmet med, men det steger jeg med i et minuts tid for at fremhæve karrysmagen, før der tilføjes vand til suppen. Når karryen er stegt af, så tilføjer jeg alt mit vand, og nogle grøntsags bouillon-terninger. Og så skal herligheden bare op og simre, og den skal lov til at simre indtil knoldsellerien den er næsten færdig. Når knoldsellerien er næsten færdig, så tilføjer jeg min kylling tilbage i, og så skal den lige have lov til at simre 1-2 minutter yderligere. Og herefter tilføjer jeg min fløde, og så skal suppen smages godt til med masser af salt. Den kan trække en hel del. Og når suppen den er smagt til, så er den klar til servering. Jeg kommer nogle ris i en skål, og så hælder jeg ellers bare min suppe ud over, og så serverer jeg den med masser af lækre skiver hjemmebagt rosmarinbrød til. Suppen her den er frysevenlig, og den kan også fint holde sig nogle dage i køleskabet i en lufttæt beholder. Jeg håber, I vil prøve opskriften ad her på min hjemmelavede karrysuppe. Den er så nem, let og lækker, så den er perfekt til de travle hverdage.